Kom igen, Peter. Nej. Det er ligesom sidste gang, vi tog op, Stine, hvor solen lige pludselig kom og bare der. Er det flot bold? Kør på, Kira! Ej. Kom igen! Kom nu med at snakke, Kira! Hjælp mig! Jeg får ikke. Det er travlet. De skulle faktisk være så fine, men det er noget med, at manden han kørte i går, og så skulle de køre den, og lige kørte i færdig. Okay, ja. Hvad har jeg til det? Hun har det jo i blod. Kom eller her, Fyre! Topgård. Kom eller det der? Ja. Kom igen! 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 Kom sådan der! Sådan! Sådan! Godt hoved! Kom igen! Kom igen! Godt der så! Er der sejt? Ja! Kom igen, Tilde! Ja, kom igen, Tilde! Så snakker der ned for sig! Ja, mand der, Pia! Godt, Tilde! Det er godt, det der. Hej. Åh, hvor fedt, hej. Hej. Igen! Kom, vi løber det der! Godt, Christine. Kom her, tro på det! Oh. Kom igen, Kira! Ja, det er bolden. Ja, man skal presse på, ikke? Så er det bolden, så er det ikke til gang. Der kommer sådan et nyt stativ, du kan sætte op her på midterstregen, lige her. Sætte to GoPros på. På den hvide vinkel, så vælger du, hvad for en spiller du vil følge her, om du vil følge bolden. Så optager den hele banen i hvide vinkel. Det er sådan vanvittigt. Det koster 2500. Det er ikke op til hele kampen. Nej, jeg skal bare være sikker på at have noget med hende. Så du er lige til stadionvej 33, som følger fjernsjov. Det er fra jeres hjemmeside. Nå. Hvor er det op? Jeg er oppe på Andebevej, lige ved stadion. Nå, ja. Godt, Kajsa. Stadion. Kom, kæmpe dig, Tilde! Kom, Lea!
faktisk også. Så dækker vi! Kom, vi har fingre! Yes! Godt, Lea! Godt, Lea, bliv ved! Godt, Sille! Av, min røv! Bliv ved, Sofie! Godt, Lea! Kom, Gisille! Lille ryk! Kom igen, Møller! Godt. Det er ret vildt fest. Det er godt kæmpe, Lea! Godt, Sille! Hjemlig, Sille! Der er kæsset! Ja, det er det! Godt, Sille! Så har vi alle kvarterets katte. Der må I nemlig godt. Ja.
Det skulle jeg ligesom se, hvor han ikke vil have dig med til stævner, mand. Jeg sagde til ham dengang med Finland. Så siger han, jeg skal ikke have mor, men de kan høre hende helt i Jødeborg, mand. Det er faktisk ikke så galt. Godt spillet. Ja, det er godt, Pia. Godt til Godt til det. Ja, så flot det der til det. Ja, så tager vi det. Det er godt spillet. Come on.
Ja, der er Freja. Godt, Sille. Godt, Sille. Den kommer, Sille. Ej! Der er ikke offside der. Hvordan kan han dømme offside på den der? I Sille, den var god nok, den der. Udmærket. Der var ikke noget. Hvor er det sidste, der kom med på videoen? Hvor er hendes forældre henne? Der er noget til konfirmationen, der. Kæft, det var dårligt dømt, det der. Men du er hende der, der faldt. Ja, men jeg kan ikke have sådan noget. Hvis han skal dømme op sig, så skal han gøre ordentligt. Jamen, det er ikke fordi, det er kusinen, det er bare i det hele taget. Hun står jo sådan her bag ved den for, at den bag af deres, ja. Da bolden bliver spillet. Mm. Så kan han ikke dem offside. Og så er han der. Godt, Christine. Så Ida. Det er hun bare fuldstændig holder af hende der i den her, hvor hun bare direkte ind i takten. Ja, hun er ikke bange for takten. Det der med at rykke efter bolden der, det har hun lidt, altså når den ligesom ligger til, nu skal hun frem for at score. Der tøver hun, ja. Så får hun. Det gør hun stadig ikke i takten. Jeg er jo åndssvagt. Hun er en bedre forsvarsspiller, hun er en anden dag, fordi hun ved, hvad hendes opgave er, når det kommer ned til hende. Men det der med at identificere, at nu skal jeg rykke for at score, det kommer. Snak til ham, Pia. Godt, Kajsa. Det er godt, Torben. Tak, kæmpe fingre. Få en trøje på fingre, godt så du ikke kan komme. Han er bag lige, Ja, værsgod! Spil igen, der er op for!
Kom med. Kom med den. Ja. Til. Sådan. Kom, Sofia! Vi kan godt at spise pølsen. Og Kajsa! Kom i det! Opa, det er Pia! Kom i det, Pia! Vi må komme så! Sådan, kom så til! Vi har til at nærme ud. Ja, det er han også. Jamen, det er så flot. Pas så på, Tilde. Møller igen. Møller. Møller. Godt. Ja. Kom, Sille. Kom med. Godt, Kirstine. Møller. Sille. Sille. Nu skal du kraftigt med fra offside, kommer. Godt, Kirstine. Videre. Ej! Jeg synes, det er fedt. Ja, kom igen! Det er så godt spillet, Pia. Jeg tror, jeg tror, jeg tror. Kom, Malu! Godt, Malu! Kom, Ida. Nogen gange troede, det var hans. Kirstine? Kom, Kirstine! Sådan! Kæmpe! Godt, Kirstine! Kom, Tilde! Godt, Tilde! Hvad? Frisbank? Hvad? Hvad? Det er fandme meget mistænkeligt, det der sejt, han dømmer, synes jeg. Det gør lidt fest, altså. Så slår vi ved, at du ser det. Ja, der kan jeg også mærke, at jeg går på. Han er taget stramt med. Han må ikke se, at han løder, at han står nede. Hva? Han må ikke løde, at han står nede. Tid. Ja! Og godt kæmpe. Thank you.
Jamen, så ved jeg, der skal de også fortsætte det her. Vi tager det bare. Ja, det er nok godt, at de skal ja, hold kæft, det er godt spillet! Nej, igen! Nej! Kom igen! Det gik han over til højre vinde. Hvad? Det var venstre, han sparkede. Nu var hun i skarpen med sparken ved, ikke? Ja. Sparker bedst med højre, men hun kan også komme med over og sparke med venstre. Jeg er nødt til at ramme sig nogen af benene. Det kan man ikke engang, hvor hun sparkede til hende, hvor den ramte mig på skinnebenet, og så havde jeg sådan en boldmærke. Attila! Åh, kom igen. Den er ikke engang langt. Skal hun have løbhjul eller noget med? Ja. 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 Det er skægt. Og jeg sagde jo til ham her, det var der sidste gang, jeg sagde til ham, at hvis det var sådan. Ja, det var simpelthen bare utur. Ja, det er vildt ud af det også. Hvor spiller Robert, vi er? Ja, det er roligt. Ja, det er det. Kom så, Anna. Ej. Vi ved, Anna. Godt, Mella. Kom lige af. Hvad med at trække dig lige af? Bare et. Godt, Kajsa. Godt, Maja. Christina. Kom nu, Maria. Kom, Mella. Hej, Maria. Udmærket. Kom, Maria. Ej. Kom, Christine. Kom, Christine. Pia, nu skal I kæmpe. Ja. Det er bare 5 minutter. Fuld gas. Hvad? Hvad? Vi skal have en bolden på den anden side. Så skal jeg ringe ind, der slår den også fra. Ja, det er fint. Vi sparker igen! Det er da utroligt. Hold. Og så skyder den væk, den her gang, siger. Og ned til. Og ned med Tille. Godt, Tille. Ja, Tille. Godt, Tille. Kom for den. Godt, Tille. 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 Godt, det er. Åh. Godt, det er. Yes, godt spillet! Kom nu, Christine, op i hjørnet! Yes! Ja, det er godt! Sådan! Det er vi skal lige have et navn, og bare. Nå, Pia. Nå, fra, vi bliver med til sidst. Ja, 4-2, det kan man ikke lade det en godt. Ja, andre ting. Kom, hallo. Kom ned, så vi også spiller rundt. Og tag den op i jorden, Møller. Bare det her bolden igen, så bliver jeg 5-2. Godt, godt! Ja, sådan, Ida! Jeg var da utrolig rigtig den bedste barn, ja. Sådan, godt spillet. Jamen, han havde virkelig ringet til dem, det er helt åndssvagt. Jeg havde sådan tænkt på, at der var en stilling, der var inde i ansættelsestof. Der var en helt almindelig stilling, der var stået. Men jeg skulle danse med andre. Okay. Så bliver du jo kolleger til. Ja, hende der kommer i trukket. Udmærket! Jeg har ikke set hende på meget.
Fandme flot sparke, Kajsa! Sådan der!